ideen til bladet opstod måske sideløbende. At vi begge to havde gået og tænkt på det. Jeg havde i hvert fald gået og tænkt på at lave blad om København i de sidste 10 år. Og så tænkte jeg, nej, jeg orker det simpelthen ikke. Så var der pludselig en, der er orket. Og så... Det var vi to. Ja, så var vi to. Og Bjørten. Og så skaffede Maria en helvedes masse virkelig dygtige mennesker, der gad være med til at lave det gratis. Vi kan godt lide fordybelse og plads. Substans. Der er ikke nogen regler. Altså, hvis folk skriver godt, så kan de skrive 20 sider. Mm. Det er jo sådan en mening med at lave sit eget blad. Det er fuldstændig selv styret. Vi har prøvet at gøre en ære i at være uaktuelle. Nu rammer vi så helt tilfældigt noget aktuelt. Men det var faktisk ikke tilsigt. Det er et blad for, om og af københavnere skrevet indefra. Jyder må også gerne læse det. Meget, meget gerne faktisk. Ja, de ringer fra Aarhus hele tiden. Ja. Og jeg skal nok derover på søndag. Så kan vi lige så nogle børn med.